køre. Vi skal derover. Den vej. Ja. Den er der. Ja ja. Men det er fint nok her. Ja ja, det er fint her. Jeg har bare hængt fast i løsningen. Pludselig hænger fint skin fast. Ja. Thank you.
Ja, mine er også helt fantastisk. Kæmpe forskel fra de gamle.